nails, hair, hips, heels, ass, fat, lips, real, purse, full, big, bills, bitch, I'm a big deal, legs, legs, face, eyes, thin, waist, thick, thighs, you, me, you, wish, new phone, who is, pussy, puss, puss, give him cut, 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 bitch, mama, you're starving, you pop that tongue, bitch, this whole club is my runway, run, bitch, y'all 5, 4, 3, 2s, I'm a one, bitch, girl, what did that girl just say, girl? Girl, I don't dance, I work, work. I don't play, I slay. I don't walk, I strut, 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 and then sashay. But I don't work for free. That's not the tea, hunty. So make it rain on me, and I might let you see. What you gonna let them see? My nails, hair, hips, heels. Nails, hair, hips, heels. Nails, hair, hips, heels. Nails, hair, hips, heels. My nails, hair. Shoulders, knees, toes, don't know these hoes. Face, lips, eyes, nose, camera, click, we pose. Vi kællingbørn og generationer, der har øje for sig selv. Generationen, der bliver passet og plejet og båret frem og præsenteret for alle de fantastiske muligheder, som vi har. Vi er blevet gjort opmærksom på, hvor få begrænsninger der egentlig er i forhold til at få et mageløst, lykkeligt og spændende liv. Hvor vi shiner, bryder rammerne, griber dagen og skaber dagen, fordi vi kan. Hvis ikke får en fremtid med en god uddannelse, et godt og indbringende job, nogle kloge og smukke børn og et hus. Ja, måske to, og et af dem er havsigt. Hvis ikke vi får et spændende og gymnastisk sexliv med en smuk partner, tager på vilde rejser og oplever verden. Hvis ikke vi holder styr på vores Snap, Insta og TikTok, tager på café med veninderne, selvfølgelig kun de smukke. Dem, der griner, er helt rigtigt. Hvis ikke vi går i lækker tøj, som er både dyrt og bæredygtigt, og har vores helt egen stil, ja, altså uden at falde ved siden af, selvfølgelig. Hvis vi ikke får en fremtid med en god uddannelse, et spændende og indbringende job, nogle smukke og kloge børn, et fedt hus, så bruger vi jo ikke de muligheder, vi har. Og så er vi jo selv skyldige, hvis vores liv det smuldrer. Så er vi jo utilstrækkelige. De er overalt. Mulighederne. Forventningerne. De bliver sunget op. Trykt på plakater og tøj og kaffekopper. Skrevet på spejlet i en bogrum. Drøm stort. Grib dagen. Vend lykken. Skab fremtiden. Du er fremtiden. Just do it. Be at your best. Live your potential. If you can dream it, you can achieve it. Seize the day. Keep moving. Try harder. Do better. Make each day your masterpiece. Be fast or be last. It all depends on you. Choose to be happy. Choose to shine. Choose to be happy, you and I, you and I. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Of sun rays, I saw the life inside your eyes. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky. I too, I so alive. We're beautiful like diamonds in sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Palms rise to the universe as we moonshine and molly. Feel the warmth, we'll never die. We like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky.
shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright. Samtidig med, at han trækker ind på hans side, mm-hmm. og så står han der, og jeg kigger ind i et par store, brune øjne, og jeg kommer nok til at kigge lidt for længe, inden jeg slår blikket ned igen. Og så er den der, Sparkle Firework, han er min soulmate! Din ja, og sådan er det bare. Man skal bare være tålmodig, så kommer han. Altså, drømme sin arm. Man kommer i sådan gulvene, man hæmmer sig bøger, og så taber man den. Og så samler han den op for en, og bare sådan... Præcis. Man kører ind i ham med sin bil, ja. Og i stedet for den, så bliver han nok ikke forældst. Ja, nemlig! Så det er ægte kærlighed. Det er det. Det var ægte kærlighed. Og præcis det kommer til at skrive mig i dag. Okay. Han kører sådan en tyre, som ligesom kommer. Men er han bare ikke også? Og så kommer han ligesom, og står med sådan en klam gut. Og så kommer han bare sådan den her klam gut væk. Og bliver forældstet i. Ja! Præcis. Ej. Eller så arbejder man sammen med ham. Jeg er sikkert noget super interessant som designer eller eventplaner eller advokat. Okay. Ja, præcis nemlig. Og så er han lige nye chef. Eller også er han din chef. Ja, præcis. Nemlig. Det er sådan, det kommer til at ske. Ja. Og så til at starte med, så kan man ikke lide ham. Men så kan man godt lide ham. Men så vil man ligesom ikke vise, at man godt kan lide ham. Og så, så småtter man hinanden lidt i stedet for. Men så kommer han til at vise, at han godt kan lide dig. Ja. Men så spiller du sådan lidt hard to get, fordi du er desperat, ven. Og så skændes I ret meget bagefter. Men så pludselig så smider jeg vildt og brutalt over hinanden i et kys op på kopimaskinen. Og så skifter det til en ny scene. Ja. Det er sådan en klip. Ja. Og så sådan, er der sådan flagrende gardiner, og det mørke fra månen skinner ligesom ind. Mm. Og så man ligger, og sådan, man ved ligesom godt, hvad der skal til at ske. Ja. Og så klipper det sådan ind. Inden man også ser noget, så klipper det til en ny scene. Og så er der sådan hvide, blaugrønne gardiner, og der er sollys, og alt er bare rart, og det er bare kærlighed. Ja, tror jeg, det kommer lykke med til. Ja! Det kommer til, at de spiser sammen, og de sprøjter børn på hinanden. Under tre. Og de læser på hinanden. Ja, under tre. Ja. Præcis. Jeg ved, der er bare så meget frem til, og der er bare så meget at lære. Ja, præcis. De to vigtigste. Ja, helt sikkert. At hvis man er heartbroken, hjælper det selvfølgelig. Ja. Og spise is. Uden at bytte. Ja. Altså, of course. Selvfølgelig. Ja. Og som kvinde, så man bare vende. Ja, for ingen vil jo have dig, hvis du er for desperat. Ja. Vel. Rasmus holder den der fest lige der. Det er løgn. Ja. Hvis vi tager den, så kommer vi sådan med. Ja. Skal vi med? Ja. Følge. Ved du hvad, I går bare i forvejen, så kommer jeg! Okay, altså, hvis I siger, så går jeg over. Efterskolen var på skovtur første gang, vi mødtes. Vi stod blandt en gruppe mennesker under det store birketræne, og så pointerede hun min regnbuesko. Da jeg var lille, blev jeg forelsket i en dreng, fordi han var lille, havde lyst hår og blå øjne, ligesom mig, og så var vi jo soulmates. Jeg tror, han kom omkring anden klasse eller sådan noget. Og han havde bare verdens største smil på hans læber. Jeg fandt først ud af, hvor meget hun betød for mig, da hun ikke var der længere. Hver gang jeg så hende, fik jeg sommerfugl i maven. Og når hun lå op af mig,
på drengeværelset, så blev jeg helt nervøs, og jeg turde slet ikke sige noget. Det sidste år i børnehaven, der spurgte jeg en af drengene, om han ville være min kæreste. I 3. klasse spurgte jeg så, om han snart havde besluttet sig, men først i 5. klasse svarede han, at det gad han godt. Han var nok det første, jeg tænkte på, da jeg stod op til at se igen. Hun hvilede så meget i sig selv. Både drak og røg og havde konstant fyr på. Selvom hun havde en drengekæreste hjemme, så kyssede hun mig i badet, og vi dansede altid sammen til koncerterne. Jeg har aldrig været forelsket. Jeg har nogle gange troet, jeg har været forelsket, men jeg har nok i virkeligheden været forelsket i tanken om at være forelsket. Jeg vil så bare gerne være hans. Han er nok ligesom mine nøgler. Jeg ved sgu aldrig helt, hvor jeg har ham. I aften så lå vi i min seng, og jeg nussede hende i håret. Og så lige pludselig så kyssede hun mig. En dag stoppede hun med at snakke til mig ud af det blå, og jeg vidste ikke helt hvorfor, men jeg tror, det var fordi hendes kæreste hjemme ikke var så glad for, at vi gik og kyssede. Jeg ville bare ønske, at han havde sagt, at han altid ville have noget for mig. 3 dage senere fandt jeg ud af, at hun havde blokeret mig, og jeg har ikke set hende siden. Jeg ved kun, at hun nu går på en efterskole på Bornholm. Ja, det gør jeg. Ja, der er masser. Ja. Men jeg synes, det er sådan. Okay. Jeg har lige lidt skønt om. Ja, jeg synes bare sådan.
den nu for bordet? Nej, du siger det fra Frederiks måske. Ja, men der er også mange på bordet. Ja, præcis. Ja, det var meget sjovere. Ja, okay. Virkelig, Ja, men altså, tænker... Nej, det er bare... Nej, jeg har det herovre! Ej, nu kommer jeg så spille! Undskyld! Det er fucking klistret, alle her! Okay, du skal tisse. Ja. Okay, jeg tror, det er bedre end anden. Det skal snakke, så er det her. Okay, altså... Ja, og altså, hun er jo... Altså, hvad tænker vi? Hvis... Nej. Jeg kunne også... Nej. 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 Sæk lidt oppustet. Sæk også. Jeg er simpelthen træt ud. Kan jeg overhovedet passe de her bukser? Og har jeg en stor nok røv i de her bukser? Nej, jeg ser altså træt ud. Det gør jeg altså. Hvis man nu gør sådan der. Så måske samtidig. Hvorfor kan jeg ikke bare være ligesom de andre? De er jo så perfekte, med deres flotte øjne og smukke kinder og fantastiske hager uden dobbelthage og smukke lange barberede ben og flotte tynde maver og fantastiske bryster og en gud røv. Og så står jeg her. Mit hår, det er fedtet. Jeg er for høj, og jeg kan ikke passe mine bukser. Derfor har jeg ikke nogen fucking røv om mine bryster. Nej, for slet ikke at snakke om dem. Nej, for de er fucking på størrelse med nogle ærter. Hvad hvis jeg trænede 3 gange om ugen? Eller 1 gang om ugen? Hvis jeg nu bare gik en tur hver dag på 2 timer, så kunne det være, at jeg måske kunne... jeg ved det ikke. Hvis jeg nu bare strækker det ud, så kan det være, at du besvinder. Alle strækmærkerne og tigerstriberne og velsignhuden. Jeg er ligeglad med, hvad du kalder det. Det skal bare forsvinde. Mine fødder er alt for store, så mine tær er kroget. Mine ben er så klamme, der er alt for mange hår på. Så mine lår er alt for store, alt for tykke. Mine hofter er alt for brede. Hvorfor gør de ind der? Det ser jo ikke naturligt ud. Så min mave er alt for stor og klævret. Der er alt for meget fedt. Og så mine bryster er alt for store. Og hvis de måske var store, og så måske gik lidt opad, sådan der, så det var blot, så kunne du høre, at jeg måske næsten kunne lave.
skal det jo ikke være, fordi intet skal gå min fucking vej. Min arme. De er alt for lange. Men man ser jo også. Ingen arme, ingen småkager. Men jeg har slet ikke brug for nogen småkager. Nej, for jeg er for syg. Og mit ansigt, nej, for slet ikke at snakke om det. Min næse er for stor, mine øjne er for små, mine ører passer bare slet ikke til min krop. Min hud, den er også uren og tør. Kunne ikke bare have valgt bare en af delene, så ved jeg ikke tænke på det hele på en og samme tid. Jeg ringer bare for at sige, at jeg er på vej hjem nu. Thank you.
bare lade være at ligne prostitueret. Måske de kunne hjælpe at drikke lidt mindre næste gang. Det er din egen skyld. Du vil sgu da bare være gået væk. Unge kvinder skal bare lade være med at gå alene hjem efter en tur i byen. Lad være at tude, Kæling. Okay.